knaldrød, bare lige vent 1 minut så. Shit, man prøver at se så meget jeg kan zoome ind. Se det kan her. Og den kan. Hvordan zoomer man lige på den her? Hvordan zoomer man lige på den her? Så er den ved at dreje den. Ja. Gode billeder for taget her. Jeg tager bare lige nogle billeder. Ja, hos Sørensen tror det var så stor rød knap. Der er ikke mere strøm på den. Også den dræner som med batteriet. Det går mega stærkt op. Jeg så en, der lavede et SAP-program et eller andet sted i Sibirien. De havde batterierne inde på kroppen. Ja. Også dem der Sirius-patruljen, det fortalte han også. Ja. Ja. Der er nogle billeder. Ja. Så ligger der nogle flere billeder på. Jeg kan da godt forstå, at jeg tænkte hen i gamle dage, ikke? Så man tænkte, så man godt ned ude i vandet, ikke? Det ser ud som kan du se det? Jo, det er da også der myterne kommer fra. Ja. Jeg tror faktisk stort set alle religioner, der er der et eller andet, der er bygget, fordi man ikke har kunnet forstå det rigtigt. Ja. Man har bare set, at det var lys, jo. Og det gjorde ondt at kigge på, og sådan noget, ikke? Jeg fik da ret. Med hensyn til. Ja, Tid. med at man kunne se den efter at gik ned over skyerne. Ja, ja, det var dejligt. Det var heldigt, at den kom ned her. Ej, den holder strømmen ret godt, faktisk. Nu kan man se den lille. Ja. Nu kan man se den lille kugle. Lille kugle. Fucking kæmpe kugle. Ja. Ja, kæmpe kugle. Ja.
telefonen, der bliver det hele med. Nå, Jeg kan ikke se det gule. nej, okay. Hvad er på video? Prøv at se på videokameraet. Man kan også se nogenlunde. Ja, det kan man godt se, det er. Ja. Men man kan også godt se et svært lys, hvor den har fanget. Hvis jeg har slået den der funktion fra, så man slet ikke kan se den så godt. Mm. Det er så fedt dengang, man kunne se, at det skændte ned i vandet. Ja. Jeg kunne huske, at solen hang ovenover, så det så ud som om, der faktisk var to. Ja. Ja. Nu ligger der bare en lager af. Jeg er snart lavet. Så er det en tallerken. Flyven til lakken, ja. Ja. Vindmøller, de er ikke gået i gang endnu. Nej, men jeg kan ikke lige huske, hvad årsagen til det er, at de ikke har fået startet op, dem der. De skal nok lige malke os. Ja. Der er nok en masse systemer, der skal gemmes. Tjekkes. Så prøv at se. Ej, hvor vildt. Der gik den ned. Åh, sygt.